Godmorgen. I dag skal jeg køre Volt i 24 timer. Men lad os lige få det rigtige kluns på. Men Volt i 24 timer. Ja, det er lidt clickbait, fordi jeg hverken har Jack Grealish's ben eller Vingegaards cykel. Så kan jeg altså ikke køre på en cykel i 24 timer. Og derfor har jeg lavet nogle regler. For hver levering jeg laver, får jeg 10 minutters pause gemt i banken. Kører jeg 12 leveringer, så får jeg 2 timers pause. Jeg må gerne tage hjem og f.eks. skifte tøj, så længe jeg bare forbliver online på Volt-appen. Og sidste regel, det er ikke så meget en regel, det er lidt fedt, jeg lige skal vise dig. En motherfucker elcykel. Klokken den er cirka lidt i 9. Jeg tænker bare, at jeg går online på Volt. Starter med elcyklen. Når den dør, går vi tilbage til min anden cykel, oplader den imens, og så rotater vi lidt. Lad os komme ud på jernhesten, eller elhesten. Lad os komme ud på hesten. Første levering kommer ind, det er Laughuset ved Islands Brygge. Cirka sådan noget 4 km eller sådan noget der. 56 kroner for det. Lad os komme afsted. Og to leveringer inden. Jeg har allerede fået for varmt til jakken. Jeg ved ikke, hvor mange leveringer der reelt set kommer til at være her om morgenen. Men lad os køre lidt rundt i byen, så jeg cruise lidt. Tilbage i fisketorvet til endnu en Mac'en-levering. Hej, ja. Vi har dagens første 5. sal uden elevator. Let's go. Det er de der gamle bygninger. Det er sgu da den der TikTok-butik, vi skal over til. Chilleren. Hej så. Jeg har en 971, men den står først til om 5 minutter. Lækkert. Endnu en levering done. Jeg ser allerede helt færdig ud. Men mentalt er vi stærk. Eller elcyklen er i hvert fald stærk. Det er så sjovt bare at cruise rundt på den der og høre noget musik. Jeg tænker bare, at jeg tænder GoPro, kører op langs søerne, prøver at få nogle fede videoer til dig. Og så tænker jeg at smække noget musik under eller sådan noget der. Did you see what I done came in a back bench left in a white one? Sidste levering, fordi den her basse, den har heller ikke mere strøm. Så det kan være, at det skal være den her vejen. Sidste levering, og så skal vi hjem og bruge den der jernhest. Det bliver forfærdeligt, men lad os komme over og lave den sidste levering. Yo! Bro, hvor er det crazy, der står bare bagad i en elevator. Sidste levering med elcyklen done. Og så skal vi hjem og hente skrotbunken. Vi er tilbage derhjemme. Cyklen, den står lige opladet i baggrunden. Jeg har lige smidt nogle shorts på, så jeg tænker, jeg fyrer lige en proteinshake ned. Og så måske en lille bolle. Og så, altså lige nu, jeg er stadig online inde på Volt. Så hvis der kommer en ordre, så hopper jeg på cyklen og kører. Og jeg skal også lige oplade GoPro. Bro, imagine de der GoPro-videoer, sådan der om aftenen. Det kommer til at se så cool ud. Der er kommet nye ordre, så lad mig lige hurtigt smække nogle sko på og komme op på en anden cykel. Det er den her basse, vi kører rundt med. Right, that's here in September. Jeg tog lige en hurtig kaffe med min mor. Og ellers jeg har kørt rundt i sådan 20 minutter i byen eller sådan noget der. Og der er ingenting. Men der er noget lækkert vand. Jeg har det varmt. Der er ikke nogen leveringer. Og fordi jeg er så smart, så har jeg et håndklæde med i tasken. Og et par ekstra shorts. Jeg skal aldrig tvivle på håndklædetrækket. Det eneste er, det er meget sådan stille og roligt. Det er meget civilized og stille og roligt lige nu. Så jeg tror lige bare, at du ved, jeg laver sådan, jeg bare lige sådan sætter mig ind og ikke hopper ind. Fordi jeg tror ikke, folk er så glade for. Jeg ved ikke, hvor koldt det bliver det her. Godt, Maria, lav.
Okay, hvor er det koldt. Det er så akavet bare at sætte et kamera op og se mig selv, der var filmet, der hopper i vandet med. Jeg skader jo ikke rigtig nogen. Ej, hvor er det lækkert. Der er de der typer, hvor deres hår ser godt ud, efter de har været i vandet. Og så er der dem, som ikke gør. Jeg er selvfølgelig en del af de første, ikke? Og vi er back on the road igen. Over til Burger King, Rådhuspladsen. Let's go! Lige hoppet hjem igen. Fordi at elcyklen har cirka ladt op i, hvad er det, 4 timer nu? Helt ærligt, jeg er træt. Det er derfor, at det er lækkert, at vi har en elcykel, vi kan bruge. Men så nice lige at komme i vandet, så vist. Nu kører vi de helt onde farvekombinationer i dag. Lad os op tilbage på elcyklen. Og så lave nogle aftensmål leveringer. Men hey, 24 timer, det skal nok blive godt det her. Ja. Femte sal. Igen. Okay. I got a lot of my life, gotta check on me. Designer look the best on me. Hej. Jeg har en 481 til Frederik L. Perfect. Thank you so much. Ej, det er stilet. Jeg tænker, jeg hopper lidt længere ind mod byen igen. Lige nu jeg er sådan lidt ydre Nørrebro-agtig. For ikke københavner, det er bare sådan lidt ydre midtby. Så tænker jeg, jeg hopper lidt indad igen. For lige nu så er det meget busy, så jeg siger jeg ikke. Det er så grinerende at køre på den her. Det er seriøst sådan her, du. Det er som om du, altså jeg vil betale for at køre på den her. Og her så tjener jeg bare penge på at køre på den. Lad det der for fik. Nå. Så røg kæden. Det er jo på galt på et tidspunkt. Ej. Kæden. Kæden, den røg sgu. Det er lidt noget lort. Kæden røg sgu af. Men den er tilbage igen. Den er på igen. Og nu skal vi tilbage. Alright. Jeg er helt færdig. Jeg har også lige fået noget at spise. Lige været i bad. Og sådan. On a real note, så har jeg ikke rigtig lyst til at cykle mere. Ja, titlen og thumbnail, altså alle det clickbait, det må du undskylde. Det var egentlig også meningen, at jeg ville køre lidt mere, men sådan, du, det er heller ikke grineren at se mig bare have det nederen. Hvor du mener? Sådan, det er heller ikke nice. Jeg skal lige blive vant til det her med at lave separate YouTube-videoer. Fordi sådan, indtil videre, så har jeg har bare filmet de rejser, jeg har været på. Og det her er lidt, du ved, mit første forsøg på sådan, du ved, lave en YouTube-video, du ved, jeg tog ud for at lave den her video. Jeg synes, det var rigtig sjovt i dag at få kørt noget og få set de der GoPro-optagelser og sådan noget der. Det har sgu været meget nice. Tak fordi at du gad at se med. Og så godnat og så godt. Vi ses igen næste søndag. Eller hvis ikke, så ses vi før det på TikTok. Oh shit, it was 99 cents.